Du ringer til AO Helpline. Det er jo en tro. Jeg er sikker på, at du ringer til det rigtige sted. For at fortælle mig, hvad det handler om. Hej, det er AO Helpline. Nej, jeg tror, du er langt fra den eneste, der har det sådan her. Men det lyder også til, at der har været mange ting, der fylder. Thank you.